Vi har så om adjektiver og adverbier, og i gruppen er vi Sally, Inge og Agnete. Ja. Og den første sætning hedder The man had a nice dinner. Hvor fejlen er nicely, fordi det lyder hen til dinner. Og der er adjektiv. Adverbier, de skal altid beskrive en måde eller en grad. Når der ikke er nogen måde eller grad af dinner, så skal det bare være et adjektiv. Så sætningen bliver The man had a nice dinner. The beautiful is girl. The beautiful er et adjektiv, som ligger sig til hvad. Men da beautiful har den undtagelse, at det er ikke, hvor man bare står eller more eller most. Det er sætningen hed the most beautiful girl. A handicap has just bought a new car. På dansk er det almindeligt, at adjektiver de står substantivt. Men på engelsk så kalder adjektiver kun i særlige tilfælde står i, ellers så må du bruge et støtteord. Og det her tilfælde bliver vi nødt til at have et støtteord til a handicap person.